lægger et enormt højt pres, Sulaiman på Younes. Der presser op i hjørnet. Younes. Han er ude i tårnen igen, Younes. Så lidt presset tilbage af Sulaiman Ahmad. Ja, for det er vel en Younes, der er mest presset lige nu. Det virker det i hvert fald til lige nu her i hvert fald. Han sætter et enormt pres, Sulaiman i blå hjørne. Rød hoved i forhold til sin modstander i Sulaiman Ahmad. Og igen pres op mod ringhjørnet. Til første omgang. For det må vel sige, den er til bokseren i det blå hjørne, som har været mest over Ken Madsen. Han har været i hvert fald den, der har taget teten og har presset med jer. Og det er slut på en omgang, og det tror jeg var mest tiltrængt for manden i det røde her, Younes El Bedri, som ligner en, der lige hiver lidt efter hver. Det ser ud til, det er hårdt for ham i øjeblikket i hvert fald. Men ingen tvivl om, at lige nu her ude for tredje omgang, så ligner det, at det er Sulaiman Ahmad, der har mest tilbage i tanken, og det er jo et godt fundament i den tredje omgang.